Hvad fanden gør jeg så? Lad lige være. Gider du ikke lige rejse? Hvad er det? Det er ikke noget. Hold da kæft. Digte, lad den lige... Kan du ikke lige lade den... Digte, lad den nu være. Hvis er det? Er det din bil? Hold nu kæft, mand. Og du har ikke sagt noget til Anne? Det kan jeg se, du ikke har. Ja. Det er verdens åndssvageste bil. Kæft, mand. Anne slår dig ihjel, når hun finder ud af det. Hold nu op. Klar, du ikke? Har ikke en skid forstand på det der. Det er symbol på frihedstrang, ikke? På benzin i blodet, live forever, altså. Ja, okay. Lån mig nøglerne, så. Nej, det er mig, der kører den bil. Hej, Anne. Her står jeg med Thorsten og en Thunderbird. Hvor skal du hen? Hey, Digte, jeg kan ikke køre nogen steder nu. Altså, hvordan børnene ligger deroppe og sover. Nå, kan du ikke bare give mig nøglen, så kører jeg selv? Nå, jeg kan ikke give dig nøglen. Jeg elsker den bil. Det er min bil. Hold da op, giv mig dine nøgler, eller siger til Anne, du har købt den. Hej. Hej. Hvor står jeg? Vi, Hvor er ikke Axel? Ligger deroppe og sover, så det var bare lige... Hvis jeg er den grimme flyde. Det er Digtes. Ja, det er min. Er det din? Ja, jeg skulle have en ny bil, så jeg købte den her brugt. Den var skide billig. Skal du ikke med at køre en tur? Hvad? Vi skal da på Dame Cruise. Nej, det er jo... Ja. Hvad med, skat? Skat, de snukker over, ikke? Prøv at kigge indeni, hvor flot den er. Giv mig nøglerne. Hvad? Giv mig nøglerne.